Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen til dagens show. I dag der skal vi igennem hele 27 tip til, hvordan du kan forbedre din webshop. Så jeg tænker egentlig bare, at vi kører hele morgenrutinen igennem her og får styr på det. Tip nummer 1 handler om branding. Og det gør, at du sidder lidt og tænker, jamen jeg har jo bare en lille eller mellemstor webshop. Hvor meget branding kan jeg lave? Jeg er jo ikke Adidas eller Nike eller Toyota. Nej, men du har et brand alligevel. Det du skal gøre, når du snakker branding på dit website i hele taget, al den kommunikation du laver, det er, at du skal sørge for at få dit logo med hver gang. Har du ikke noget logo endnu, så vil jeg anbefale, at du får det lavet. Der er masser af muligheder. Der er masser af dygtige freelancere at finde i Danmark. Ellers så kan du suge ind forbi Fiverr.com, som jeg selv bruger en hel del til sådan nogle små opgaver, hvor jeg lige hurtigt skal have lavet et eller andet. Der kan du godt få et rigtig pænt logo for en 15-20 euro max. Og så er du altså kørende med noget, der fungerer rigtig fint. Det handler om, når du skal bruge dit logo, det er, at det selvfølgelig skal være tydeligt på din webshop. Det skal være tydeligt i alle dine reklamer, du kører på Facebook. Det skal være det samme, du bruger på din Facebook-profil. Hele dit social media. Kommunikation skal selvfølgelig have dit logo med. Det giver sig selv. Der er branding ved det. Hver gang folk siger, de ser dit logo, så er der chance for, at de kan genkende det. Du skal selvfølgelig også sørge for at lave noget brevpapir, hvor du har dit logo på. Når du sender dine pakker afsted fra din webshop, så vil jeg anbefale, at du også lige køber nogle pakkeposer, for at få printet dit logo på. Det kan godt være, at det koster et par kroner, eller tre, eller fire måske, at få lavet de her poser. Men så er du sikker på, at når folk får en pakke fra dig, at de kan genkende den. Og det, der er lidt sjovt ekstra gevinst for det her, det er jo faktisk, at dem, der bærer din pakke ud til modtageren, de vil også se dit logo. Alt i alt fantastisk branding til næsten ingen penge. Jeg tænker, vi hopper videre og får gang i tip nummer 2. Klar til tip nummer 2. Tip nummer 2, sørg for altid at have en klar call to action på dit website. Det er vigtigt, at det er nemt for folk, når de kommer ind på din hjemmeside, ind på din webshop, at de kan foretage sig et eller andet, at de kan klikke videre, enten på nogle tilbud, eller du har en god landing page, hvor folk de ligesom nemt og enkelt kan komme videre til produkterne. De kan måske også direkte putte nogle produkter, kuren allerede fra landing pagen af. Det er også sådan, at når de kommer ind på en decideret produktside, at det ikke rigtig kan nytte noget, at der ikke er de her nedenunder anbefalede, andre anbefalede produkter. Det er ekstremt vigtigt at have de her mange muligheder at holde op for folk, så de får det her, så vi får det her klik nummer 2, som er ekstremt vigtigt for dig. Både det faktum, at folk de bliver længere tid på sitet, det er altid fedt. Jo længere tid de bliver på din webshop, jo større er chancen jo også for, at de er nået ud i at købe et eller andet på dit webshop. Sådan hænger det sammen. Noget andet er jo også, at vi skal have så lav en bounce rate som overhovedet muligt. Det er lige så vigtigt. Noget andet, som jeg synes, du skal huske at gøre, det er, at du skal løbende opdatere din hjemmeside, din webshop, sådan at den passer til den sæson, du står i. Det kan ikke rigtig nytte noget, at der er efterårstilbud langt hen i december måned. Jamen, så hedder det selvfølgelig juletilbud, ligesom det ikke hedder vinterudsalg, når vi når hen i april. Så det handler lidt om hele tiden at holde site opdateret. Et lille sidste tip, det er, hvis du har et eller andet tilbud, et eller andet særligt udsalg, Black Friday, efterårsudsalg, sommerudsalg, noget af den her retning, og du har lavet en speciel landing page til det, så brug en pop-up. Hvis folk kommer ind et andet sted på dit site, så brug en pop-up, der lige gør opmærksom på, i dag, eller den her uge, eller hvor lang tid det her udsalg nu kører, har du lige nu en mulighed for at spare XY%, se vores sommertilbud, vintertilbud, Black Friday-tilbud, hvad det nu er for nogle tilbud, klik her, og så vil de klikke på pop-up'en og komme videre. Jeg er blevet kaffetørstig. Det er tiden til kaffe. Kom! Der er nu ikke noget som en kop kaffe. Jeg laver lige hurtigt en kop kaffe. 2 sekunder. Tip nummer 3, mens vi lige står her og får lavet en kop kaffe, det er jo... Tip nummer 3, det handler omkring fremhævede produkter. Det jeg tænker med her med fremhævede produkter på din webshop, det er... så tænker jeg faktisk, du kan høre, hvad jeg siger igen. Fremhævede produkter på din side, det er jo de her produkter, de steder, hvor du har en mulighed for at lave fremhævede produkter. Der er rigtig mange steder på din webshop, hvor du har de her chancer. Selvfølgelig, forsiden på dit website, det er næsten en... Ja, det giver sig selv. Noget andet, du kan gøre, og kan gøre med meget, meget stor succes, det er faktisk, at du kan bruge de her fremhævede produkter på dine kategorisider. Det, jeg foreslår, du gør på dine kategorisider, det er, at du lægger en bar op i toppen, hvor du har de mest solgte produkter i den pågældende kategori liggende altid. Det, der nemlig gør, det er, at den ordner sig selv lidt ind under, hvilken årstid det er. Lad os sige, du sælger nogle forskellige produkter, som afhængig af årstiden. Det kunne være tøj, for eksempel. Man bruger ikke en varm trøje om sommeren, jamen så vil det være meget smart i forbindelse med trøjekategorien og sweaterkategorien, at der er lidt lettere trøjer øverst og uldtrøjen ligesom er kommet ned og ikke rigtig bliver
eksponeret i den her fremhævede produkt. Det er en mulighed. Noget andet, du også kan gøre, og det gør det med meget stor succes, det er faktisk, når du kommer ind på din forside, de mest solgte på webshoppen lige nu, fremhævede produkter, læg dem et sted, hvor folk kan få øje på dem. Det er altid fedt. Andre har lige nu købt. Super fedt at få det ind og ligge også. Du skal selvfølgelig huske at fremhæve, hvis du har egne produkter i din webshop, noget du selv fremstiller, og fordi de her produkter er særligt fremhævet i din webshop. Alt andet lige, så er det sikkert produkter, du tjener langt mere på, end de andre produkter, du har i shoppen. Tip nummer 4. Søgemuligheden på din webshop er ekstremt vigtig. Der er rigtig mange, som får bygget en rigtig fin webshop, og så glemmer man lidt den her søgemulighed. Altså søgemuligheden, når folk kommer ind på dit website for at finde de produkter, som de leder efter. Det er jo meget muligt, at man kommer ind på dit website. Lad os bare sige, at du har 100 produkter på din shop. Det er jo mange. For nogen er det ikke ret mange. 100 produkter er meget, hvis man kommer ind og skal finde et helt specifikt produkt på din website. Så det betyder rigtig meget for forbrugeren, at det er nemt at søge. Når man foretager sin søgning, skal der komme de her foreslåede søgeresultater frem. Sørg for at få brugt en søgemotor, som du kan få til din webshop, som ikke begynder at trække blogudlæg op og alle mulige andre ting. Det, man kommer ind på en webshop efter, er jo ikke nødvendigvis et godt råd, man vil finde i en blogpost, som er skrevet for et år siden. Det er selvfølgelig også meget fint, hvis du har det liggende. Men hvis jeg søger en webshop, så er det fordi, jeg søger på et produkt. Hvis du ikke har en søgefunktion, der er super god på dit website på nuværende tidspunkt, så vil jeg kontakte Clerk eller Hello Retail. De har nogle plugins, med garanti kan hjælpe dig videre og få noget søgning til at fungere også på din webshop. Uden tvivl om den sag. Jeg er faktisk blevet lidt småsulten. Så det er godt, at jeg lige har lavet tv-køkken. Jeg har faktisk bagt lidt på forhånd. Så jeg snupper lige et par boller, og så finder vi lige tip nummer 5 om et sekund. Man er vel lidt en slikmund, ikke? Så par chokolademad. Ja, tip nummer 5, det handler om os. Altså den her side, som du skal have på din webshop, der handler om os. Det er ekstremt vigtigt, at du har en om os side på dit site, faktisk. Det er jo sådan set det eneste sted på din webshop, hvor du har en mulighed for at møde kunden lidt på dine betingelser. Det vil sige, det er egentlig dig, der sætter agendaen. De vil gerne finde ud af, hvem du er, hvad det er, din webshop kan. De vil måske gerne se holdet bagved. Her har du altså en chance for at fortælle omkring de ting, der gør dig unik. Det, som jeg i hvert fald mener, der bør indeholde sådan en om os side, hvad den bør indeholde, den bør selvfølgelig indeholde noget omkring de værdier, man har. Hvad er det for nogle varer, man har valgt? Hvordan er man startet op på den her virksomhed? Hvor vil jeg gerne hen med virksomheden? Hvad er det egentlig gerne, jeg vil sørge for, at du som kunde oplever, når du handler hos os? Det, du også kan med fordel gøre, er, at du kan blive personlig. Jo mere personlig du bliver, jo større er chancen for, at folk de kommer tilbage, og de kan huske din virksomhed. Enten så skal du have et billede af dig som person, hvis det er, at du er et meget lille hold. Det kunne være, at du sidder og driver virksomheden selv. Det kan også være, at du har et decideret hold med nogle folk omkring dig. Så sørg for at få lavet et gruppebillede og få det placeret på den her side, der hedder om os. Så om os siden er super vigtig, og den er faktisk også rigtig fin til at komme til at blive ranket på. Så om os siden, få den lavet. Nå, det var den der chokolademad. Et tip nummer 6 herfra, det skal være indkøbskurven. Og der mener jeg selvfølgelig ikke nødvendigvis indkøbskurs siden, fordi det er ikke det, det handler om her. Det er indkøbskurven, altså hvordan jeg kan navigere til indkøbskurven. Jeg ser rigtig mange sider, hvor det her med at finde kurknappen, den er forsvundet lidt i designet, fordi man ikke ønsker, at den skal være for stor, og den er gemt væk. Og det er faktisk rigtig dumt. Indkøbskurven er den knap, der er den aller vigtigste på dit site. Når du har en indkøbskurv-knap, så er det også vigtigt, at du viser antallet af varer i kurven. Så det vil sige, at hvis jeg putter en vare i kurven, så er det meget, meget fint, hvis der er lige, når jeg navigerer rundt på din webshop, at jeg kan se, hvor mange varer har jeg i kurven lige nu. Det er alt sammen med til at underbygge det her, hvordan det her det fungerer, og det er også nemt for folk at sige, hvad er det egentlig, jeg har kommet i kurven lige nu. Lige tryk på kurven en gang og gør sit køb færdigt. Måske lige sige, at jeg skal også lige bruge noget ekstra tilbehør, en eller anden slags. Det skal være nemt at finde den her også på en mobiltelefon. Jeg synes, jeg ser nogle designs rundt omkring, hvor det her med at finde kurvknappen på en mobiltelefon bliver lidt negligeret. Det gør faktisk ikke noget, den er rigtig stor. Noget, du kan overveje, og noget, som jeg selv praktiserer rigtig meget, det er, at når folk trykker på kom i kurv på et produkt,
at så bliver de navigeret direkte til kurven, i stedet for at der kommer en pop-up frem eller et eller andet, der så fortæller, at nu har du puttet noget i kurven. Jeg putter dem simpelthen direkte over i kurven. Det kan du prøve at gøre. Jeg har gjort det på rigtig mange forskellige webshops efterhånden, og jeg synes faktisk, det viser en tendens til, at det, der kommer til at ske, det er, at konverteringen faktisk vokser på de her sider. Så det var noget, du måske kunne overveje. Men indkøbskurv er selvfølgelig super vigtigt. Nå, jeg rydder op om lidt. Lad os hoppe op og tage et par tip mere. Åh ja, så er vi faktisk nået til tip nummer 7 her. Og det er altså godt med en kop kaffe. Nå, inden vi lige kommer videre, så tænker jeg faktisk, at du kan... jeg har jo mit rundstykke med. Jeg er jo sulten. Nå, men det må jeg lige vente. Tip nummer 7. Fasthold dine kunder. Det er jo ekstremt vigtigt, at vi fastholder vores kunder på vores webshop. Der er rigtig mange, som laver Google-kampagner og Facebook-kampagner og skaber hele den her initiale flow ind på sitet, altså af trafik. Og man laver selvfølgelig også sin SEO-optimering og gør alt, hvad man kan for at få så meget organisk trafik skabt som overhovedet muligt. Men hvad gør du for at fastholde dem? Jeg foreslår, at du får sat noget remarketing op i forhold til de sociale medier, altså SoMe Remarketing giver sig selv. Du skal have gang i e-mail marketing. Jeg har faktisk lige snakket med en her til morgen, som sidder med en vinhandel, og som tænkte, at det kan ikke betale sig at starte op med e-mail marketing endnu, fordi jeg har ikke nok besøgende på sitet. Det tager vedkommende jo helt fejl. E-mail marketing er jo i stor udstrækning ganske gratis at gå i gang med. Langt de fleste systemer, der kan man jo få en adgang, uden det koster en krone. Så e-mail marketing, fastholdelse af kunder, super vigtigt. Få en pop-up på sitet, og sørg for, at folk de tilmelder sig, når man kommer forbi. Det var tip nummer 7. Tip nummer 8, kategorisider. Det er ekstremt vigtigt, at man får oprettet kategorisider sådan, som man forventer, at folk de rent faktisk vil finde dem på ens website. Kategorisiderne er jo dem, som folk de bruger til at navigere rundt på dit website. Hvis du ikke har oprettet kategorisider af alle dine produkter, de ligger mere eller mindre bare flyder. Og nogle gange, så har jeg set en tilbøjelighed til, at man lige får lagt sin produkt i måske lige en ekstra kategori, fordi det måske godt kan passe ind i kategorien. Hvis produktet ikke passer ind i kategorien, så skal det selvfølgelig ikke ind i kategorien, det giver sig selv. Sørg for at få lavet et fornuftigt hierarki, som er nemt at finde rundt i med en hovedkategori, lav eventuelt nogle underkategorier, så vil dine brugere blive længere tid på dit site, og de vil væsentligt nemmere ved at finde rundt på din webshop og få nogle varer i kurven. Tip nummer 9. Ja, det er også lidt kategorisider. Men når du har lavet dine kategorisider rigtigt, så vil det være en god idé at læse en masse content på dine kategorisider, ganske enkelt fordi, at du kan ændre din kategoriside fra at være en kategoriside til at blive en landing page. Det du så kan gøre, det er, at du kan bygge den op lidt mere fornuftigt. Det du nemlig kan, det er, at så lægger du billede, et meget klassisk design. Du lægger et billede i venstre side, du lægger en tekst i højre side, så lige passer med toppen af sitet. De kan lige præcis ane, når man kommer ind på siden her, at der ligger de bedst sælgende varer i kategorien som de første. Nedenom der, så har du din produkter i den pågældende kategori eller underkategori, nedenunder igen, der har du en hel stribe af forklarende tekster og billeder omkring den her kategori, som giver mening for forbrugeren at komme ind på sitet, når forbrugeren faktisk har lyst til at finde de her ting. Det giver dig en fordel. For det første, der er mere at se på siden. Det er ikke bare en kategoriside med nogle tomme produkter, han har sagt, hvor der bare er en produktmængde på sitet. Der er noget, man kan fordybe sig i. Google har nemmere ved at finde siden, og din bruger har en chance for at blive lidt længere tid på dit site. Og lige præcis den der lidt længere tid, den gør jo, at de måske foretager en handel. Tip nummer 10. Thumbnails af dine produkter. Thumbnails er ekstremt vigtige for, at man ligesom får det rigtige indtryk, når man kommer ind på din kategorisider og din landing pages i det hele taget. Sørg for, at de billeder, du bruger til dine thumbnails, de har en god og fornuftig klarhed og skarphed over, hvad det er produktet, det forestiller at være. Lad være med at lægge dit produkt ind med et baggrundsbillede med alt for meget farvelade og fnid og fnader bagved. Det kan godt være meget svært, specielt når thumbnail, tænk på, det er jo de små billeder, der ligger i din kategorioversigt. Sørg for, at de er skarpe. Sørg for, at billedet, det er nemt at afkode, hvad der er det i virkeligheden. Gerne vil sende, hvis det er en flaske vin, så skal det være ret tydeligt at se, at det er en flaske vin. Det gør ikke noget, den fylder hele billedet i højden. I stedet for en lille bitte
lille bitte produktpillet ind i midten af sådan en thumbnail. Det giver ikke andet end bøvl og ballade. Dine thumbnails er ekstremt vigtige. Tjek dem også gerne lige på mobiltelefonen en gang. Loader de for langsomt, så er det fordi de vejer for meget, og så skal du sørge for at bruge nogle billeder i JPG, og så måske lige bruge et billedkomprimeringssoftware. Jeg skal nok smide et link hernede under i beskrivelsen, der lige kort kan gøre de her billeder til at fylde lidt mindre. Det vil også øge din hastighed på dit site, og det vil også mindske din afvisningsprocent, og Google vil elske det. Tip nummer 11. Call to action på dine kategorisider. Det er vigtigt, at der er en call to action på dine kategorisider. Jeg tænker, du måske allerede har lavet dem. Hvis du ikke har det, så er det ved at være tiden. Det her med, at man kommer ind på en side, der er en masse produkter dernede af. Det skal være nemt og enkelt at komme til at trykke på se mere end se mere knap. Man kan gå direkte over på det pågældende produkt. Det giver sig selv. Måske kan du endda lave det sådan, at der er enkelte produkter, man kan komme direkte i kurven fra kategorisiden af. Det kan jo godt give mening at gøre det ved nogle produkter, at man enkelt bare kommer ind på siden. Så kom bliksen lige over med. Det var hyggeligt. At man egentlig bare går ind på kategorisiden og kan komme varen direkte i kurven, hvis det er en enkel og simpel vare, man forhandler. Hvis det ikke er et komplekst produkt med størrelsevalg og sådan nogle ting, jamen så kan det være, at man skal lave en side, bare gryde direkte i kurven med det. Se mere her. Kom direkte i kurven. Sørg for, at der er rigeligt med call to actions på dine kategorisider. Også muligheden for at måske at fordybe sig i andre kategorier. Måske skal man lige lave op i toppen og sige, hvis man kommer ind på et site, der for eksempel omhandler strømper, eksempelvis, så kan man lave generelt, så kan man lave en knap, der hedder til mænd og til kvinder. Sørg for, at folk har nemt og enkelt ved at navigere videre. Lave rigeligt call to actions. Tip nummer 12. Produktbilleder. Jeg har lavet flere udsendelser kun om produktbilleder. Produktbilleder er jo det aller vigtigste. Det er din eneste måde, du har til rent faktisk at vise de varer frem, som du gerne vil sælge på din webshop. Sørg nu for, at de her billeder de er super crisp. Sørg for, at de er ens i størrelsen alle sammen, sådan at hvis de bliver vist i en oversigt, at de er ens af dine thumbnails. De ikke står og hopper og danser og sådan noget, hvis du bruger dit produktbillede som thumbnail i din webshop. Sørg for, at du har en klar baggrund, gerne hvid. Så du har det primære produktbillede, det er produktet, man kan se. Så kan det godt være, at du vil se produktet måske i forskellige sammenhænge, hvor det kan blive brugt, eller hvor det kommer fra. Hvor du ser de små billeder nedenunder, som forskellige billeder af det samme produkt i forskellige sammenhænge. Det kan godt give god mening. Men det er bare vigtigt, at de der ting de bliver lavet rigtigt. Sådan du har et klart og tydeligt billede, når du kommer ind, hvis du ikke er super god til at tage billeder selv. Hvis du har nogle evergreens produkter, få en fotograf til at tage billederne, det kan godt betale sig. Få billederne fritlagt til at se godt ud. Lav dem om til en JPG, så fylder de mindre i din webshop, og de er nemmere at loade. Sørg for at lave alt tekst rigtigt, og sørg for at give den det rigtige fin navn. Ikke billede 25-17 størrelse et eller andet. Nej, navngiv den billede, hvis det er en kaffekop, du sælger. Så hedder billedet kaffekop, og din alt tekst, den hedder lækker kaffekop med tekst. Eller hvad det nu kan være. Tip nummer 13. Dine produkttekster. Dine produkttekster er ekstremt vigtige på dit website. Dine produkttekster de er afgørende for, om folk de rent faktisk vælger at købe det. De er også afgørende for, om dit produkt det bliver fundet. Det, der nemlig handler om med produkttekster, det er, at de skal formateres rigtigt. Du har en H1, altså din hovedoverskrift 1. Der skal dit primære søgeord fremgå. Hvad det nu kan være, du vælger at sælge. Hvis det er kaffekopper igen, så kan der stå lækker kaffekop i hvid oppe i toppen. Nedenunder så har du en hovedoverskrift 2, altså en H2 liggende. Og der kan du så stå lækker kaffekop i hvid, eller hvid, lækker hvid kaffekop, der holder på varmen længe, for eksempel. Jamen så har du lækker hvid kaffekop og lækker hvid, eller hvid kaffekop nævnt to gange, så det der handler om, det er, at du tager det primære søgeord, eller søger fra os og nævner i H1 og i H2, så laver du en tekst på 150 ord. Max. Nedenunder, så kan du lave en lang beskrivelse, kan du lave en lang beskrivelse af produktet, hvis du har lyst til det, men sørg for, at du dernede starter med en H3, og du har et link dernede fra og tilbage til din kategoriside, sådan at dit site det er rent strukturmæssigt og linkmæssigt, det hænger sammen. Tip nummer 14. Lidt teknisk SEO skal der være plads til, også her til morgenkaffen. Det gør ikke nyt noget. Schema.org. Jeg skal nok lægge et link hernede under til det. Sørg for, at du får dine produkter sat rigtigt op, og du bruger de rigtige termer i forhold til, hvad der skal stå i din kode. Jeg vil ikke komme så meget ind på det her. Jeg smider et link nedenunder hernede, men det er vigtigt, og for det har sat op rigtigt i forhold til, hvordan Google skal se dine produkter og dine sider. Så schema.org hedder det selvfølgelig. Jeg lægger lige et link ned under her i beskrivelsen. Kig på det. Det er det værd. Tip nummer 15. Nu vi er ved det. Det her med at få tingene lavet rigtig teknisk. Så er der lige en lille ting mere her. Du skal sørge for, at du bruger et Open Graph
plugge ind på dine produkter og dine kategorisider og dine landing pages, sådan at når folk vælger at dele dit indhold, at det er dig, der har kontrol over det. Med det, så giver det en mulighed for, at du kan bestemme, hvilke billeder, der skal deles, og hvad tekster, det skal være. Hele udseendet, hele udtrykket, som du får ud på de sociale medier, når folk vælger at dele dine ting, det kan du kontrollere igennem de her ting. Der findes masser af forskellige plugins til det her, så jeg vil anbefale, at du får kigget på noget plugin, hvis du ikke allerede har fået sat de her ting op, så vil jeg anbefale, at du går i gang med det med det samme. Skulle der være nogen, der deler det, så er det meget rart, at det er dig, der har kontrolleret, hvad der bliver skrevet derude, i hvert fald i selve opslaget i forhold til linket. Det vil give dig en fordel, og det vil også give dig en fordel i at trække nogle flere kunder ind, og et meget pænere og professionelt udtryk, når dine kunder og kommende kunder deler dit indhold, og det bliver set af deres venner. Så Open Graph, kom i gang. Tip nummer 16. Priserne på din webshop. Det er et sted, hvor jeg ser, at der er nogen, der falder lidt igennem. Man vil rigtig gerne lave en bonusklub, og man vil rigtig gerne lave nogle andre lidt mere spændende ting på sit site, og man vil gerne gøre det ene, og man vil gerne gøre det andet. Problemstillingen den er her, at det kan blive en jungle af rabatter. Brug en klar og enkel og simpel rabatstruktur på dit website. Tænk på, du har ikke mulighed for at forklare det her ret meget til folk, men du selvfølgelig laver en video. Og hvis du er ude i at have en video for at forklare din rabatstruktur og dine medlemsmuligheder på dit site, så er det nok fordi, det ikke er lavet rigtig godt. Så er det fordi, der er et eller andet galt. Point, rabat. Hvis du har point, man kan opsamle, og en rabatkode, man kan få, så sørg for, at de kan blive brugt. Sammen er det ikke betinget af, at nu har jeg købt for 1000 kroner og optjent 500 point, og det giver mig i virkeligheden 50 kroner rabat. For eksempel på min næste køb, at jeg ikke kan bruge den sammen med en rabatkupon på 10%. Så vil jeg som forbruger blive rimelig sur og ret træt af det her. Så sørg for, at det er nemt, enkelt, og dine priser de er gennemskuelige. Man skal ikke sidde med lommeregner. Det er simpelt at regne ud. Tip nummer 17. Anmeldelser på din webshop. Det er et lidt ømtåligt emne her. For man kan egentlig sige, at det her med at få folk til at lave en anmeldelse, kan godt være rigtig, rigtig svært. Det er fedt, hvis man kan få folk til at komme tilbage til sine produkter og lave en anmeldelse direkte af produktet. Det er guld værd. Opgaven er bare at få folk til at gøre det. Det er væsentligt nemmere at få folk til at lave en generel bedømmelse, end at lave en bedømmelse af et givet produkt. Så det, jeg vil anbefale, du gør her, det er, at du kigger ind i to muligheder. Der er Google, som har en rigtig fin mulighed for, at man kan få sat anmeldelser op på sit website, så folk, de ved hjælp af Google, kan aflevere en rating, en anmeldelse af dig og give dig stjerner fra 1 til 5 stjerner. Meget af det, som du også kender fra Trustpilot. Googles version er gratis. Det skal selvfølgelig sættes op. Der findes masser af plugins til diverse websites, for det her det er relativt simpelt at sætte op. Når du først har fået det sat op, så er det jo en gratis service at køre det. Trustpilot, ja, det kan man også bruge. Skal man have anmeldelserne ud og lægge på selve websitet, hvor man kan læse de anmeldelser, så er det en betalt service. Hvis du har en stor webshop, og du gerne vil være lidt mere frem i skoene med de her anmeldelser, så vil jeg sige, at det godt kan betale sig at investere i de her anmeldelser, der ligger på Trustpilot. Alt andet lige, det er mange penge måske for en lille webshop. Hvis du gerne vil ud over stepperne, og du allerede har fået en 50-100 anmeldelser på Trustpilot, og det selvfølgelig er okay, jamen så sørg for, at de kan blive set på selve siden. Godt så, vi er jo klar til her at være nået hen til tip nummer 18. Tip nummer 18, det handler om at vise relaterede produkter for de besøgende, der kommer på dit site. Der er to steder, du kan vise relaterede produkter. Du kan selvfølgelig gøre det under produkterne, det vil sige, når du kommer ind og har købt din, eller på vej til at købe en vare, du klikker på et produkt for at klikke og se mere, jamen så er det meget nærliggende, at man nedenunder lige ligger en stribe af relaterede produkter. Det er et godt sted at starte. Relaterede produkter, kuren, er også en kæmpe fordel, og der vil jeg anbefale, at du tager et kig på Kløk eller på Hello Retail, som faktisk kan levere det her feed til din webshop, som du kan lægge i din, på din kursside, og som virker helt fantastisk i forhold til bare at lægge nogle tilfældige produkter ind. Der afspejler man nemlig de produkter, som din kunde har været på og set på igennem produktrejsen på din webshop, og egentlig viser de produkter, der er relevante specifikt for vedkommende, og også de produkter, der faktisk er blevet solgt sammen med det produkt, som vedkommende har lagt i kuren. Så relaterede produkter, godt sted at starte. Sørg for at få det gjort på dine produkter. Det er logisk. Sørg for at få gjort det i din kursside. Det giver en kæmpe fordel, og du kan faktisk godt få rigtig meget mere salg ud af det. Tip nummer 19, din kurvknap. Jeg har lavet en lille tegning her. Den ser ud, som den gør her. Sådan der. Det handler om her, det er, at man selvfølgelig har sit produkt, man har en tekst og noget mere tekst, og så er det faktisk sådan, at her har vi skærmkanten,
liggende, og så er produktknappen røget nedenunder der. Det må aldrig ske. Sørg for, at din produktknap eller din kommikurknap altid er synlig for folk. Det er ekstremt vigtigt. Er den ikke det, jamen så går du glip af noget salg, og det er faktisk rigtig ærgerligt. Så din kurknap skal altid være synlig på dine produktsider. Tip nummer 20. Syv igen. Tip nummer 20 er betalingsløsninger i din webshop. Jeg ser, at mange tænker lidt, når de starter webshop op eller begynder at evaluere på det her, at man gerne vil kunne tage imod et rent dankort, altså et dankort betaling, hvor det ikke er et Visa Master eller Visa dankort eller Master dankort, hvad dankort ellers kommer med i forskellige afskygninger. Jeg tror, at dankortet er ved at dø. Jeg tænker ikke, at det kan betale sig at betale ekstra for at kunne indløse sig med dankort. Det er en løsning, som jeg synes er for dyr mange gange, så tager Nets lidt for meget for det. Jeg synes måske, der findes nogle andre alternativer ude, for eksempel Clearhouse, som fint håndterer alle de her løsninger på alle internationale kreditkort, og selvfølgelig skal du have mobile pay. På din webshop, hvis du ikke har det, så har du i virkeligheden et problem. Der er rigtig mange, der handler på mobiltelefonerne i dag, på smartphones i dag, og det her med at kunne tage mobile pay, det er et absolut must. Tip nummer 21, SSL. Er dit site ikke rigtigt? Er dit site ikke allerede i dag krypteret, altså har det SSL-certifikat, så skal du få det gjort. Det handler jo meget om troværdighed, og om man i virkeligheden tror på, at den her side nu også har ren mel i posen. Det at få SSL på betyder også, at Google den ikke laver den her advarsel, hvor der står usikker side. Så sørg for at få SSL på dit site, hvis du ikke allerede har fået det klaret. Lager. Det er ikke så meget om dit fysiske lager. Det er mere det her faktum, at mange gange så har man nogle produkter liggende, som måske løber tør. Og så får man på lager igen senere. Sørg for at lave en funktion, der gør, at hvis en pågældende vare er løbet tør, at folk kan tilmelde sig en besked fra dit website, når varen igen kommer på lager. Der er rigtig mange penge i det, og det er en super, super god service. Igen, fantastisk at gøre det her via e-mail. Bed om folks e-mailadresse, så sender vi dig selvfølgelig en mail, straks varen er på lager igen. Så har du faktisk allerede solgt varen nærmest på forhånd, og når du så smider den her mail afsted, jamen, så har jeg set det helt op mod 90% faktisk er vendt tilbage og faktisk har købt de produkter, der har været out of stock eller udsolgt på lageret i en periode. Sørg for at få den her lager lavet. Det er guld værd. Tip nummer 23. Man skal ikke have en konto på din webshop for at kunne gennemføre en handel. Det er ekstremt vigtigt, at folk bare kan lave et køb, uden at skal melde sig ind på dit site og oprette en brugerprofil. Det der med, at man skal lave en brugerprofil for at få lov til at handle, det er der ingen, der gider. Hvis det er et krav, lovkrav, du har, fordi du sidder med nogle helt specifikke varer, alright, ellers få det fjernet. Minus konto, det er vejen frem, så får du solgt meget mere på din webshop. Det giver også næsten sig selv. Tip nummer 24. Mobile first. Mobile first var noget, som Google kom frem med i juli 2019, og det var vist omkring den 17-18 stykker juli, tror jeg, de lavede meldingen. Det går på, det er, at når de kigger på en webshop i dag, for at den skal ranke i search, så handler den om, hvordan reagerer den, hvor hurtig er den, hvor nem er den tilgængelig, hvor nem er den at komme rundt på en mobiltelefon. Man kan godt blive fristet af at lave store billeder og måske lave tekst, som er lidt for tæt på knapper og sådan nogle ting, når man sidder på en computer og laver det, altså på en desktop-computer. Problemet er bare, at det øjeblik, du ryger over på en smartphone, så er der for lidt afstand imellem knapperne. Det kan være svært at trykke på dem. Det kan også være, at du sidder og har uploadet nogle fede billeder og nogle slider og nogle ting, der gør, at det bare spiller max. Det gør måske heller ikke så meget, så længe folk de ikke er på mobiltelefonen. Lige snart de kommer over på mobiltelefonen, så er det ikke nødvendigvis en fordel. Det tager for lang tid at downloade det, og der er ikke afstand nok imellem tekst og knapper og sådan nogle ting. Så det, jeg vil foreslå, at du gør, det er, at hvis du har behov for at eksponere nogle helt specielle billeder og meget stor brand, fordi et eller andet på desktop-versionen, så sørg for, at de ikke bliver vist på mobiltelefonen. Så du ligesom kan optimere de to, kan man sige, mediekanaler hver for sig. Hvis du er helt med på noderne, og det er sådan, det er der rigtig mange, der begynder at være faktisk, og begynder at lave AMP-sites, som hedder Accelerated Mobile Pages, som er nogle sider, der er fuldstændig strippet for kode, og som er en standard, som Google har været med til at udvikle, der gør, at du kommer til at kunne loade dine sider ekstremt hurtigt. Hvis du virkelig vil vinde mobilmarkedet, sådan rent salgsmæssigt og få mere flere salg fra mobiltelefoner og smartphones, så er AMP noget, du skal kigge ind i. Tjek AMP ud. Måske kan det betale sig at gøre det for dig
også. Tip nummer 25. Hastighed betyder alt. Sørg for, at hvis du ikke selv er teknisk kyndig, at du finder en, som er det, og som kan lave den tekniske del af hastighedsoptimeringen af dit website. Det kan rigtig godt betale sig at sørge for, at dit website loader ekstremt hurtigt. Der er selvfølgelig nogle ting, du kan gøre selv, som ting, som optimerer billeder har været ind over. Men der er noget omkring med, at loader dit website noget JavaScript, der ikke skal bruges. Er der nogle SSL stylesheets, eller CSS stylesheets, som bliver loadet, der slet ikke bliver brugt på den side her? Der er noget teknisk i det her, som du med fordel kan spare en masse load-tid på, faktisk, hvis det lige bliver fjernet. Hvis det ikke skal bruges alligevel, så er det spild af tid for den, der skal sidde og downloade din webpage, at de bliver forsinket på grund af de her ting. Sørg for at få kigget på det, hvis du gerne vil ligge øverst på Google, så er det en af de ranking-faktorer, der virkelig tæller. Det er hastighed og mobile first. Hvis du ikke selv er skarp til det, så få fat i en programmør, der kigger din side igennem. Det kan godt betale sig. Nummer 26. Cookie-tid. Standard cookie-levetid på en webshop, det varierer jo lidt i forhold til, hvad det er for noget system, man sidder med, og hvordan man gør de her ting på de indstillinger, man har på sin webshop. Jeg vil anbefale, at du får kigget ind i dine cookie-tider, sådan at du ikke risikerer, at folk vender tilbage til et site, og deres tabte cookie den er forsvundet, fordi cookie-levetiden er for kort. Cookie-levetid, ja, det er også lidt teknisk. Det kræver måske lige, at du får en tekniker til at kigge på det en gang. Men sørg for, at du har en cookie-levetid på i hvert fald 14 dage, så er du på den sikre side 30 dage, så er det helt unikt. Og så er det også ved at være derude, man kan sige, så kan det ikke rigtig betale sig, så bliver den for lang. Men sørg for, at din cookie-levetid den ikke er for kort. Det er budskabet til tip nummer 26. Tip nummer 27 og dagens sidste tip. Nu er der også ved at blive lyst faktisk, at jeg skal i gang med dagens arbejde. Godt! Tip nummer 27, det er lidt længere, og jeg skal nok lægge et link hernede under til tippet. Det handler om her, det er title og meta tags. Altså udfyld din title og meta tags på dine landing pages, på dine kategorisider, på dine underkategorisider og på dine produkter. Sørg for at få det gjort hele vejen rundt. Det er ekstremt vigtigt, at det bliver gjort rigtigt, og det bliver gjort ordentligt. Sørg for, at dit title tag det klart og tydeligt har et budskab. Hvad er det, den her side, den går ud på? Og sørg for, at din beskrivelse slutter af med en call to action. End se mere her. Brug aldrig ordet klik. Se mere her. Læs mere her. Besøg os for mere information. Og alle de her ting, man kan se, og alle de her ting, man kan finde på at gøre, for at ligesom at få animeret folk til at lave et klik. Det var 27 tip. Jeg synes, det var sindssygt. Det var sindssygt mange. Jeg må også sige, det tog jeg slet ikke engang tid, at regne med. Fred være med det. Hvis du godt kunne tænke dig at få lidt flere tips og tricks til, hvordan du kan drive din webshop frem, så er du meget velkommen til lige at trykke på like en gang, lige trykke på abonnere, og så måske lige trykke på klokken også. Så vil du få en notifikation fra YouTube næste gang, der er en ny udsendelse her på kanalen. Hvis du sidder med et spørgsmål eller to, drop det gerne i en kommentar. Så skal jeg komme tilbage til dig så hurtigt, som jeg overhovedet kan. Tilbage er der altså bare at sige, at jeg ønsker dig en helt fantastisk dag, og jeg glæder mig til, at vi ses en anden gang. Ha' det godt så længe. Hej!